Hej og velkommen til Billys bedste børnetv. Det er et program for alle børn, der kan lide deres gode ven, Billy. Og Billy, i det her program, der skal vi jo ud og opleve en masse sjove ting. Vi skal for det første ud og snakke med en rigtig god sangerinde, der hedder Monique. Kan du huske den her sang, Billy? Min kat, den danser tango, tango, tango. Det er nemlig hende, der har lavet den. Så er det ikke bare det, vi skal starte med? Prøv at se med her. Hej, jeg hedder... I skal ikke sidde og skubbe. Hej, jeg hedder Monique, og I skal heller ikke afbryde nu her. Hej, jeg hedder Monique, og jeg håber, du sidder ude foran skærmen og nyder Billys bedste børne-CV rigtig meget. Jeg hedder Monique, og jeg er sangerinde, og jeg har sunget, siden jeg var 4 år gammel. Hvor gammel er du? Jeg ved i hvert fald, at du kan synge, og jeg ved også, at du kender alle de sange, jeg har lavet i min helt nye børne-app, der hedder Moniques Verden. Og ved du, hvad du kan? Du kan gå ind og hente den fuldstændig gratis på App Store, og du skal nok have mor og far til lige at hjælpe dig. Og herinde, der kan du synge alle de mest kendte børnesange. Og den, jeg for eksempel har sunget allermest, den hedder Min kat, den danser tango, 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 og den er meget dygtig, jeg tænkte bare at... Og så har jeg også lavet en sang til ham her. Han hedder Max, og sangen hedder Max' sang. Max og Monique er bedste venner. Ja, de er. Ja, de er. Hvad sagde du, Molly? Ja, man skal selvfølgelig huske, at den er helt gratis, og man bare kan gå ind og hente den på App Store. Det kan godt være, at man lige skal have hjælp af mor og far. Og jeg glæder mig til, at vi ses igen. Og jeg glæder mig til at høre, hvad du synes om den nye børne-app. Og derinde, der læser jeg også historier. Og så håber jeg, at du bliver så meget klogere, når du har set Billys bedste børnetv. Vi ses! Hej, kan I vinke? Hold nu op, Billy. Hvor var Monique bare sød, og hvor var hun bare dygtig. Det var en masse spændende ting, hun havde at sige. Så nu er det tid til, at vi skal videre til det næste Maja Bille, vi skal lave. Og Bille, det er jo ikke særlig lang tid siden, at der var børne-OL ude i Bilka, og der var du jo med. Så skal vi ikke lige se, hvordan det så ud? Det var da helt vildt. De må godt nok have trænet i lang tid for at blive så dygtige. Men altså, jeg ved ikke, hvor dygtig jeg selv er til at lave gymnastik, men jeg får helt lyst til at røre kroppen, så er det ikke noget med, at du kan vise mig og alle de andre søde børn, hvordan man laver gymnastik med Billy? Okay. Hvad er dit yndlingsfag i skolen? Billedkunst. Hvorfor? Fordi man laver noget om kunst og farver. Hvad synes du, der er det bedste ved at gå i skole? At man ser sine venner. Lærer man noget? Ja. Hvad for noget kan du bedst lide at lære i skolen? Musik. Musik? Sådan, hvor man danser og synger og trommer og guitar og alt sådan noget? Ja. Får du madpakke med i skole? Ja. Hvad får du med på sådan en god madpakke? Jeg får sådan... Nogle gange får jeg salater med og bacon og alt sådan forskelligt. Hvad med rugbrød og agurk og tomater? Får du nogle gange det med? Ja. Det lyder da dejligt. Hvad med dig? Hvordan er det at være startet i skole efter sådan en lang, dejlig sommerferie? Altså, jeg synes, det er rart, fordi at man ser sine venner igen, som man ikke har set i lang tid i sommerferien. Hvad er dit yndlingsfag i skolen? Det er hjemkundskab. Hvorfor? Fordi jeg synes, det er sjovt at lave mad. Hvad laver jeg mad? Vi har lavet en lasagne, og vi har lavet... En chokoladekage, en brownie. Vi har lavet vi har også lavet pizza. En pizza på den her boldstørrelse. Hvad vil du have med på din yndlingsmadpakke? Så vil jeg nok have is og nogle rigtig gode rugbrødsmadder.
Så det er jo lidt to forskellige ting, is og rugbrød, noget der er usundt og noget der er sundt. Kan du sige noget på fransk? Ja. Kan du tælle til tre? Un, deux, trois. Je sois. Un, deux. Je. Un, deux. Deux. Trois. Trois. Je sois. Ja. Var det okay? Ja. Ja. Jeg er ikke så god til fransk. Jeg er bedre til tysk. Er der nogen, der har tysk? Ichi ni shan. Nej, hvad jeg kan ikke huske det. Nej, det hedder det til her. Hvad er det? Eins. Zwei. No, eins, zwei, drei. Vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Jeg vidste det kun. Sådan. Så er Billy og jeg klar til at lave en masse sjove gymnastikøvelser, og ved du hvad, du kan også være med. Så lige meget om du nu sidder ned, eller om du ligger ned, så skynd dig lige at rejse dig op. Du har 5 sekunder til det. 5, 4, 3, 2, 1, nu. Fordi lige nu, så viser kameraet Billy, og vi har fundet nogle søde børn, som gerne vil være med. Hver gang, at jeg fløjter, så laver Billy en ny øvelse. Billy, start med smarlemand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Billy, vis hvordan man svinger med armene. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vis hvordan man sparker sig i numsen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sidste øvelse. Billy, kom så ned og rør jorden og hop alt, hvad du kan. Få børnene med. 1. Og hop. Og 2. Og hop. Og 3. Og hop. Og 4. Og hop. Og sidste. 5. Og hop. Vi er helt, helt færdige. Jeg ved, at hvis I lige prøver at tage jeres hånd, mærker på hjertet, så kan man altså mærke, at det pumper blod rundt i kroppen. Puha, vi blev helt forpustet. Hold da op, hvor var du dygtig, Billy, men jeg fik da helt pulsen op. Mit hjerte, det hamrer bare derudad, men altså, det er jo også sådan, der laver sport. Tak for hjælpen, Billy. Det var sjovt. Men nu er jeg altså ved at være lidt lækkersulten oven på sådan en gang gymnastik, så er det ikke nu, at vi skal hen og lave kakaopandekager hen i vores køkken? Ja tak. Nu er det nu, vi skal lave pandekager. Er I klar? Jeg er helt træt, fordi Billy og mig, vi har simpelthen nået så meget i dag. Men som I kan se her, jeg kan ikke finde Billy, og Billy har lovet mig at hjælpe med at lave de helt nye kakaopandekager. Og jeg synes, jeg har kigget efter ham. Han er ikke herinde, og han er altså heller ikke nede i skraldespanden. Den er helt tom. Så hvor er Billy? Har du kigget ind under din seng, om han er der? Hvordan kan vi trylle Billy sammen frem? Hvordan kan vi sammen trylle Billy frem? Jeg har en idé. Hvis vi alle sammen råber Billy tre gange, så kan det være, at han kommer. Er I klar? 1, 2, 3, nu! Billy! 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 Hvad hvis vi klapper? Billy og så tre klap. Tre gange. 1, 2, 3, nu! Billy! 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 Anna! Jamen, Billy, der var du jo. Hvor har du været? Du lovede jo at være her, men giv mig lige en high five, for er det dejligt at se Billy. Og Billy, kom lige, fordi er det dig, der har været her tidligere i dag? Ja, jeg tænkte nok, det var dig. Men jeg ved jo ikke, hvordan man laver de her kakaopandekager. Det ved du. Nå ja, jeg kunne da bare have kigget i det nye Billy-blad. Er der opskrift herinde? Der var de jo. Og Billy, du har lovet at hjælpe mig, så er det ikke noget med, at man lige tager det her blad, så kan man lige hive den her ud. Så har man nemlig sin opskrift. Og Billy, du har lovet at hjælpe mig. Er det ikke rigtigt? Er du klar? Lad mig lige. Du dufter så dejligt. Det er dine hænder. Du har husket at vaske fingre. Det har jeg også. Det skal man nemlig huske, inden man går i gang med at lave kakaopandekager eller andre madvarer. Så skal man nemlig huske at vaske sine fingre. Så Billy, vi er simpelthen top-tuner klar. Er du klar? Har jeg glemt noget? Nå ja, vent lige.
Da-da! Man skal nemlig huske sit forklæde, når man skal være i køkkenet. Det var godt, du hjalp mig, Billy. Og I kan jo nok se, at der er altså nogle pletter hister her. Det er fordi, vi har lavet pandekager før. Man kan også gøre sådan her, men det må man ikke i et køkken. Vel, Billy? Nej. Så nu Billy og jeg er klar til at lave de her lækre kakaopandekager. Så Billy har lovet at hjælpe mig. Hvad er det første, der skal i? Er det mel og sukker? Det er nemlig rigtigt. Så Billy, det får du lov til at gøre. Der skal nemlig mel og sukker op i en stor skål. Der var der mel. Og så mangler vi lige den anden ting. Det var nemlig sukker. Og så tænker jeg lige, at det skal nemlig lige røre. 3, 2, 1. Billy, nu kan jeg se, der står kakao og smør og syltetøj og alle mulige andre ting. Hvad skal der i nu? Er det nu, vi skal bruge smør? Nå. Er det nu, der skal den der lækre kakao i? Det er nemlig rigtigt. Der skal kakao i. Så hvis Billy vil hjælpe med at putte kakao i, så bliver jeg glad. Min bedste ven, han hjælper mig nemlig, så der var der nemlig kakao. Og Billy, må jeg ikke godt prøve at slå de her æg i, der også skal i? Okay, men kan man bruge næsen? Nej, det må man ikke. Jeg havde ellers lige lyst. Så man skal man nemlig lige passe på, at der ikke kommer skaller i, siger Billy i mit øre, så man skal lige måske få en voksen til at hjælpe sig. Så man giver den lige lidt klask. Det var et æg, Billy. Væk med det. Så mangler vi to. Lige så stille. Det kan godt være lidt svært. Der var der to æg. Så er der kun et tilbage. Det var nemlig tre æg. Billy, nu er vi bare klar til at gå videre, er det ikke rigtigt? Jamen, har jeg ikke glemt noget? Billy, man skal nemlig huske at vaske fingre. Så frys! Er I klar? 1, 2, 3. Tada! Nu har jeg nemlig husket at vaske fingre. Det skal man nemlig altid huske, når man har brugt sådan nogle æg. Så nu vil jeg nemlig lige røre. Æggene, de skal nemlig ryge helt væk, så man faktisk slet ikke kan se, der er æg i. Så man tryller faktisk lige. Prøv lige at se her, hvor godt det bliver. Man skal altså røre. Jeg er altså ved at blive lidt svedig. Billy, kan du ikke lige hjælpe? Så hvis du hjælper med at røre, Billy, så holder jeg lige skålen for dig, min bedste ven. Så du røre. Ja, du er slet ikke så dårlig. Har du øvet dig tidligere i dag, Billy? Jeg tænkte nok, Billy, han har været i køkkenet og øvet sig. Nu er det min tur, Billy. Nu har jeg kræfter igen. Alt, hvad man kan. Og hvis ikke man har nogen kræfter, så kan det være, at man lige kan få de voksne til at hjælpe sig. Men Billy, nu tror jeg faktisk, at den her, den er ved at være færdig. Men er vi klar til at hælde det på panden nu til de her dejlige kakaopandekager? Nej, fordi nu skal vi nemlig bruge én ting mere. Er det syltetøj? Nej. Er det flormelis? Jamen, så er der vel kun smøren tilbage. Smøren skal nemlig i, men skal den bare hældes i? Nej. Er det nu, at vi skal bruge panden? Det er nu, vi skal bruge panden. Så hvis vi lige bytter plads, mig og Billy, så kan I se her, nu kommer der en meget vigtig regel i et køkken, nemlig når man skal lave kakaopandekager. Man må aldrig tænde for en pande, uden man har fået lov af de voksne. Så Billy, må jeg godt tænde panden nu? Billy, han har lige givet mig lov, så nu tænder jeg panden, og så hælder jeg det her smør på. Så går der altså ikke særlig lang tid, så kan man begynde at høre, at smøren den bare siger tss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 s
Ja. Så kan man nemlig lige gøre sådan her forsigtigt. Kan I se? Smøren, det er ved at smelte. Når panden bliver varm, så smelter smøren. Hvis du nu ikke lige helt huskede at lytte ordentligt godt efter i starten, så kan du faktisk læse hele opskriften i Billis Bad. Der står der alt det, vi lige har gjort. Og der står faktisk også, hvad man skal købe. Det kan du se herude. Så det kan man lige få hjælp til af de voksne. Så kan man altså købe alle tingene henne i sin Bilka. Hvor, er du ikke også ude i Bilka og stå, Billy? Det er nemlig rigtigt. Der kan I også møde Billy. I er bare så heldige, at I kan se Billy. Nu tror jeg, at smarten er ved at være færdig, Billy. Skal vi lige kigge? 3, 2, 1.
Nu er der gået 30 sekunder. Man skal virkelig lige huske, hvad for en det er, der er varm, når man fjerner panden, fordi ellers jeg kan bare mærke, at det er helt varmt heroppe. Husk lige at spørge sin mor fra om hjælp. Så hælder jeg simpelthen smør ned i her, og Bille, hvis du er rigtig sej, det ved jeg, du er, så kan du lige hjælpe med at røre rundt. Så nu stiller jeg panden tilbage. Billy, han er bare min superbedste hjælper, jeg nogensinde har haft. Røre, røre, røre. Lige lidt mere. Og hælde al vores dejlige dej, vores kakaopandekage dej over her. Og så kan man lige tage en lille smagsprøve. Og Billy, du skal glæde dig. Det er de bedste kakaopandekager, jeg nogensinde har smagt. Nu er vi klar. Nu skal vi simpelthen bare hælde. Og Billy, jeg ved, du vil hjælpe mig. Så du kommer lige tæt på her. Så tæller du til 3. 1, 2, 3. Så hælder man dig ind i. Prøv at se, så skal man lige gøre sådan her. Lige røre rundt med den her. Sådan. Så er det simpelthen bare at vente. Nu har vi ventet længe nok, tror jeg. Så Billy, prøv lige at se her. Er den ikke ved at være klar til at blive vendt? Jo. Det her, det er nærmest noget af det sværeste, når man skal lave kakaopandekager. Vi får brug for den her. Vi får brug for, at vi lige kan løfte den ud til siden. Og så gælder det altså om at komme godt ind under pandekagen. Og så siger det 3, 2, 1. Sådan. Nej, hvor er den flot. Jeg er meget tilfreds med vores første kakaopandekage. Det, jeg lige skal huske, det er, at jeg skal slukke for panden. Nej. Min tænder lige løber helt i vand. Vi skal huske at rydde op. Det ordner jeg simpelthen, mens at Billy han lige er væk. Fordi at mig og Billy, vi skal nemlig ind og hygge os lige om lidt. Husk, at man kan putte flormelis på. Man kan altså også putte syltetøj. Og næsten det bedste af det hele. Nu skal I se her. Der er nemlig også lækker is til jeres kakaopandekager. Så Billy, nu vil jeg simpelthen være lidt sød ved dig. Du har været sød ved mig hele dagen. Så nu vil jeg lige skære lidt is. Den var der. Så får du din dejlige kakaopandekage. 1, 2, 3. Mums. Billy, du er min bedste ven. Så du får et ordentligt skive is på. Og vil du også gerne have syltetøj og flormelis? Jeg tænkte nok. Billy, du skal få det hele. Lige at drysse, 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 drysse. I Billy, din fjolle, du skal holde tallerkenen stille. Nu røg din is ned. Så er det godt, at jeg kan hjælpe dig. Men den er jo lidt varm, så jeg prøver lige at se, om jeg kan gøre det. Sådan. Nu holder du det helt stille, ellers så får du ikke noget. Og så får vi altså lige det sidste. Det er syltetøj til lige at toppe din kakaopandekage, så det får du der. Mere? Lige lidt, okay. Nej, hvor ser det dejligt ud. Billy, du må altså selv lige lukke din kakaopandekage, når du kommer ud i køkkenet. Så Billy, går du ud og venter på mig ud i køkkenet, så får jeg lige ryddet op, fordi jeg har nemlig stillet mine pandekager ud. Det vidste Billy bare ikke. Vi er klar til at spise, og jeg håber, at du har nydt at sætte med i det her Billys bedste børnetv, hvor vi har lavet pandekager, vi har lavet gymnastik. Du har også mødt en masse børnehavebørn og en masse skolebørn, og du har hørt på Monique. Jeg håber, du er blevet klog, jeg håber, du har haft det sjovt, og så ses vi selvfølgelig igen i Billys bedste børnetv. Panden er slukket, så nu må jeg også gerne gå. Hej hej. Billy, hvor blev du af? Billy! Billy!